Ja, processen mæskning, det er, hvor stivelse i malten nedbrydes til maltsukker, og formålet med mæskningen er at få omsat stivelse i malten til sukker og få aroma og sukkerstoffer på væskeform. Man tilsætter den knuste malt med vand for at sætte omdannelsen i gang. Blanding af vand og malt kaldes mæsk. Mæsketemperaturen er afgørende for omdannelsen af stivelse til sukker. Der er 3 måder, som man kan styre mæsketemperaturen på. Mæsken kan holdes ved konstant temperatur gennem hele forløbet ved at blande vand og malt i et forhold, så den ønskede temperatur opnås. Mæskebeholderen kan trinvis opvarmes, så mæsken holdes ved forskellige temperaturer i forskellige tidsintervaller. Mæsken kan gradvis opvarmes ved, at der udtages små portioner, som koges og tilbageføres i mæsken, så den samlede temperatur i mæsken hæves. De forskellige mæskemetoder anvendes afhængig af, hvilken øltype der skal brygges. Signing og sikar. Ved mæskning er stivelsen i malten blevet omdannet til sukker. Ved signingen skilles væsken med sukkeret, som nu kaldes for urten, fra den delvist opløste malt. For at få trukket sukkerstofferne ud af mæsken tilsættes ca. 75 grader Celsius varmt, såkaldt eftergydningsvand. Signingen foregår i et sikar, som er en beholder med en rist i bunden, falsk bund, og en tappehane under risten. Sikarret skal være på størrelse med mæskekarret for at kunne indeholde hele mæsken. For uden sikarret skal man anvende en eller flere gryder til at varme eftergydningsvandet i. Ved brygning af 25 liter øl skal der bruges 10-15 liter eftergydningsvand. Fra sikarret skal der opsamles ca. 25 liter urt, som kræver en beholder af en tilsvarende størrelse. Gæring er den del af processen, hvor kulhydraterne omsættes til etanol. Gæring er trin 4 i en ølbrygningsproces. Efter urten er nedkølet, tilsættes ølgæren, og urten overføres til gærkælderen. Gærkælderen er et udtryk for gamle dage, hvor gæringen foregik i dybe kældre. I dag foregår gæringen i gæringstanke, hvor der er placeret køleelementer på tankene. I gæringstankene går gærcellerne i krig med maltsukkeret og omdanner det til etanol, til alkohol og kulsyre. Gæringen varer 4-6 dage og foregår ved forskellige temperaturer afhængig af gærtypen. Hvis man anvender undergær, er temperaturen 10-16 grader Celsius. Anvender man overgær, er temperaturen højere, mellem 18-25 grader Celsius. Under gæringen er det vigtigt at følge med i, hvor aktiv gæren arbejder. Man måler dagligt, hvor meget maltsukker der er tilbage i urten. Dette kaldes ved hjælp af saccharometer et refraktometer. Det giver indirekte et mål for mængden af dannet alkohol. Den procentdel af sukkeret, der omdannes til alkohol, kaldes for gæringsgraden. Den ligger oftest mellem 65 og 70%, men kan variere fra 55 til 80%. Når gæringen er færdig, falder gærens bund, hvis der er anvendt undergær. Gæren pumpes så ud af gæringstanken, hvorefter den kan genbruges til ny gæring. Gæren anvendes omkring 5-10 gange, før den kasseres. Øl er en uklar væske, og smagen er på det tidspunkt endnu rå og ufærdig.